om industrivirksomheder, der arbejder med fremtidsrettet teknik. I dag er vi på MAN BRV Diesel i Holeby, som er verdens største producent af dieseldrevne elværker. Og lige præcis det ved virksomhedens kvalitetschef en hel masse om. Sidst i udsendelsen har vi næste uges TV. I Holeby på Lolland ligger verdens største producent af dieseldrevne generatorer. Små elektricitetsværker til skibe først og fremmest, men også til fabrikker, der har brug for deres egen elforsyning. Det er generatorer, der skal køre i månedsvis og i årevis, og der stilles uhyre krav til driftssikkerhed. Af hensyn til konkurrencen stilles også krav til brændstoføkonomi og miljø. Hvem er de mennesker, der laver disse generatorer? Hvad er det, du laver? Jeg sliver plejstængerne på pumptappene. Og de skal jo ligge inden for en tolerance af 400 millimeter. Så når vi har slævet dem her, så bliver de så pudset og poleret, og de er så lagt i maskinerne til sidst. Det har næsten været over hele fabrikken jo, så end hernede, som man siger. Det svinger jo meget, altså hvor vi kommer herned. Det er ligesom man siger, her der falder du til, og det kan du godt lide, ikke? På den tegn, der står nemlig alle de gamle specifikationer. Da du har en formtabstegn, så kan jeg lide på. Så kan jeg vise, at den står på. Så tager det en rød på, hvor hurtigt det er. Og det der krav er jo kun gennem den anden. I og med, at jeg nu er 62, og har været her i 37,5 år, så er det dog nemmere hen mere end halvdelen af mit liv, som jeg har tilbragt her. Og med fornøjelse. Da jeg blev ansat, søgte jeg arbejde inde i ingeniørsammenslutningen, og man foreslog Holeby. Og det kunne vi ikke finde på landkortet. Jeg var soldat, kom herned i uniform. Det var en fordel, fordi så kunne køre gratis med toget. Og jeg kørte med toget, det er mange år siden, der kørte persontog til Holeby station. Nu er det helt nedlagt. Men jeg kørte med persontog herned, og var inde og se fabrikken, og så underskrev vi en kontrakt. Jeg kan også sige, at den lød på en årsløn på 6.000 kroner. Og jeg havde stillet nogle krav, og jeg ville have en lejlighed, for det var meget svært at få lejlighed dengang. Der skulle være lejlighed til at arbejde, der skulle være til at spacere frem og tilbage i middagsstunden, som dengang var en time, og så måtte det ikke være BRV. Det sidste, det snød mig, fordi fabrikken hed dengang Holeby Dieselmotorfabrik. Men jeg har ikke fortrudt det alligevel. Det har jeg ikke. Og så kan man så undre sig over, hvorfor nu sådan en fabrik som denne her ligger på sådan et forholdsvis afsindigt sted set med en motorfabriks øjne. Men den er jo broet frem af smedeværksted, driftige ledere og meget fin kvalitet har der været alle dage. Vi har været berømt for kvalitet helt tilbage fra før BRV overtog det i slutningen af 20'erne. Og i Frederikshavn, der bliver vi kaldt for roebønder. Men der skal man alligevel huske på, at roebønderne hernede, de har altså lavet det godt. For sandheden er, at inden for det arbejdsområde, vi beskæftiger os med, og de licenssager, vi har rundt omkring i verden, der er vi, så vidt jeg ved, de største, har den største markedsandel. Så man må godt kalde os roebønder, det gør ikke noget.
når de er dygtige. Der bliver jo taget 3 mm af krumtappen over det hele, og vi laver nogle store rundinger. Det er så eksplosionen, der kommer oven i stemplet, har konstruktøren fundet ud af, at så forsvinder rystelserne væk. Og så må det ikke give kærvirkning. Det vil sige, at der kan blive bruflag, hvis ikke det er rundt og glat. Så det er lidt svært at forstå, også for os andre jo. Men sådan vil de jo have det, og det må vi jo efterkomme. Men det er jo svært at lave de store rundinger. Det er jo en radius 16 mm ind i. For nogle år siden mødte jeg nogle gamle drejer inden for boremejsterne. Vi lavede de store rundinger, og vi fortalte dem, at vi lå så mange millimeter ned under midten. Så midten her, det sænker vi jo ned. Det skal vi ikke lave det. Og de sagde jo til os, det der skal det. De troede, det var noget, vi ville bilde dem ind. Der er tusinder af komponenter og enkeltdele, der skal tegnes, planlægges og produceres. De skal alle sammen opfylde præcise krav til mål og styrke. Mange af dem laves på automatiske maskiner. Ja, maskinen den kan lave mange forskellige ting. Og nu der laver vi spændestyr. Så læser vi forskellige programmer ind, alt efter hvad maskinen skal lave. Og så kører den så ud og henter emner, der kører ind og veksler i maskinen. Måler det, når det er færdigt, og korrigerer, hvis det ikke måler rigtigt. Hvis det måler forkert, så stopper den. Udover råvarelageret er der 3 lager til at holde rede på de utallige emner. Et paternosterlager til småtingene, et bemandet lager og et automatisk lager. Hvad nu? 3 kurer, ja. Det er gas. Hvor hurtigt kan du få det ud? Ja, hvornår skal du bruge mere? Med det samme. Det klarer vi. Men du ikke kan stille den her med en prioritet 1. Meget hurtigt. Kære dig. Ja, det kan overvælde. Ja, du har mindst så længe. Vores automatlager har 3872 pallepasser. Vi kører vores lager fuldstændig i EDB-styret. Når pallerne kommer over til plukpladsen, afskydes stregkoden, og operatører kvitterer for pallenummer, og kranerne sætter selv pallerne på plads. Kranerne styrer selv, hvor pallerne skal stå, og de kan selv huske at hente dem igen, når vi beder dem om at komme med dem. Pallerne bliver styret via et pallenummer, som er påhæftet på pallen, og når pallen bliver kørt hen over vores plukplads, afskyer vi stregkoden. Og vi kan bestille pallerne enten til vores højre eller venstre plukplads, og vi kan bede PSC'erne om at fordele pallerne til os. Og vi kan prioritere vores paller, men prioritet 50, og så ned efter til helt til prioritet 1, og det er den hurtigste tur, vi kan køre på vores automatlager. Mit arbejde det er at have den daglige kontakt til klasseselskabet.
Klasseselskabet er en myndighed, som kontrollerer, at de produkter, vi laver, opfylder klassens krav. Og det vil sige, at en reger kan bede et bestemt klasseselskab om at kontrollere, at de emner, vi laver, også opfylder de krav, klassen stiller. Derudover så planlægger jeg klassen af reservedele, det vil sige, de reservedele, der måske bruges, skal måske have en bestemt klasse. Det skal være sådan, at emnerne er i montagen, den dag de skal bruge dem, og være klasset og i orden. Samtidig så skal certifikater være klar det øjeblik, klassen stiller her om morgenen. Måleskemaer skal være i orden, og de mennesker, der skal forestå det daglige arbejde over på klassen, de skal også være klar. Men du har tegningnummer 2200A24. Klassenummer 0710 306 08. Ja. Og opmålingsskemaet. Her i området foregår færdiginspektion af krumtabakter. Og i det der indgår blandt andet Magnus Blodprøvning. Og det foregår på den måde, at jeg oversprøjter krumtappen med luksvæske, samtidig med at opmagnetisere den. Og hvis der er fejl i krumtappen, det kan være revner eller uren her, så vil der komme nogle små indikationer. Det vil vise sig som små sorte striber, og det er en sort blusvæske, jeg bruger. Ja, nu sprøjter det. Og for alle disse komponenter, som koncentrerer sig omkring sikkerhed ombord i skibe, det er meget vigtigt, der fører vi protokoller. Opmålingsprotokoller, materialecertifikater og den slags ting. De skal alle sammen forelægge til den endelige afprøvning. Hvis vi tager eksempelvis en plejstang, som vi har set, så har vi ganske nøje tjek på hver enkelt plejstang. Alle disse dokumenter bliver samlet i en mappe for hver eneste motor, således at vi ved uheld, der er lige ske noget jo ikke, ved uheld er i stand til at verificere, som det hedder i sprog, men er i stand til at finde ud af, hvor den cylinder sidder hen, og hvor den har siddet, om det er en, vi har lavet. Der kommer også mærker og stempler i, om det er en, vi har lavet overhovedet, ikke? Alt det der har vi fuldstændig tjek på. Vi er i stand til at sige, i cylinder nummer 1 på den motor, der sidder cylindernummer der, det, og den så sådan og sådan ud, dengang vi købte den. Og da vi købte et stempel, så havde det nummer, det sidder også deri, og det kan vi se helt nøjagtigt. Helt tilbage til for cirka 10 år siden, hvor vi forbedrede vores dokumentation væsentligt. Jeg ville i grunden gerne have været kok, men for at få en årlig uddannelse skulle man jo til København, og det gjorde, at ens forældre skulle til at betale for, at man kunne bo der, hvilket der ikke var råd til på det tidspunkt. Og så blev det jo sagt, du kan jo søge på Diesel. Det er en god læreplads, og jeg har blandt andet arbejdet i værktøjsafdelingen i 5 år, i krumtabsafdelingen i 7 år, og i inspektionsafdelingen i 7 år. Så er det reklamefilm til Købyen, Holger. I min fritid, der har jeg jo den svaghed, at jeg interesserer mig for
haveplanter, hvad mange synes er lidt mærkeligt, at en smedsvend går og pusler med små alpine planter. Jeg synes, det er noget af det mest afstressende og mest inspirerende arbejde, man kan have i sin fritid. Det giver muligheden for, at man kan gå og tænke lidt over tingene, samtidig med, at man går og piller lidt ukrudt. Det synes jeg er meget inspirerende. Fordi det er jo det med planter, ligesom med mennesker. Hvis ikke de bliver passet ordentligt, jamen, så trives de jo ikke. En af de vigtigste forudsætninger for at skabe tillid til vores produkter, det er, at de måleværktøjer, vi arbejder med, er rigtige. De bliver derfor kalibreret med regelmæssige mellemrum. En af mine opgaver er blandt andet at lave de beskrivelser, hvorefter de skal kalibreres. Det kan slet ikke undværes kalibrering. Det er en pligt for os, fordi i og med, at vi laver kvalitet, det er én ting, men noget andet er, at vi skal beskrive den kvalitet, vi laver. Derfor er der regler for, hvordan man skal kalibrere og ordne måleværktøjet, så det altid er i orden. Hvert måleværktøj har et nummer, separat nummer, og de har en indkaldelsesdato, som kommer ind, så bliver sædlen pillet af, så bliver det kalibreret af en mikrometerskrue for eksempel, og så bliver der sat en ny sædel på, og så går den i omløb igen, forudsat at den er inden for de grænser, den må være indenfor. Til kalibreringen anvendes måleklodser. De hedder måleklodser. Al kalibrering den går i princippet ud på, at måleværktøj skal være sporbart, som man siger, til en eller anden international norm. De måleklodser, vi har været i England til et autoriseret laboratorium derovre og er blevet målt op. Og så får vi et certifikat for hver enkelt klods, der siger, at den afviger så mange 10.000 delmillimeter. Og det er svært at forklare, hvor lidt det er, men det er altså meget lidt. Større komponenter bearbejdes på 2 computerstyrede robotmaskiner. De arbejder i hver sit glasbur og fylder det meste af en hal. Denne robot laver bladstænger. På den anden side af glasburene ligger værktøjerne i deres reoler og venter på, at en robot får brug for dem og beder om at få dem sat ind. Det er sådan, så at vi kan programmere mange forskellige produkter, og det kan det køre uafhængigt af hinanden. Vi er 9 mand, der kører med det, og der er 3 på hver skift. Det vil sige, at vi kører 24 timer i døgnet. Og den skal helst køre uafbrudt. Den holder også selv styr på sine 300 værktøjer, som vi har liggende inde. Og der er søsterværktøjer, som den bruger til de forskellige bearbejdninger. Hver værktøj det har en vis levetid. Det vil sige, at når det har været indgrebet i et vis antal minutter, så siger maskinen selv til, at det skal kigges efter. Og når det kommer ud til os operatører, kigger vi dem efter, hvorefter vi
indlæser dem i vores måleapparat og lægger dem ud igen. Og så er levetiden, så starter den på 0 igen. Og det værktøj har måske været slidt. Det lægger vi måske ind flere gange, ikke? Men så på et eller andet tidspunkt, så er værktøjet så meget slidt, så vi skal have nyt bord i eller sådan noget, ikke? Det er måske længere, ikke? Så lægger vi det over i robotten, og så giver den nye længde, ikke? Og så tager den højt på den længde hele tiden. I den anden robot er 8 vippearme til ventilerne blevet færdige. Jeg startede hernede i historisk tid, det var den 8. marts 1955. Så jeg har været her 37,5 år. Og startede dengang som tegnedreng, som det hed. Ingeniør ganske vist, men altså tegnedreng. Og dernæst så overtog jeg metodeafdeling, arbejdsforberedelse. Og sidenhen så blev jeg så overført til København. Jeg blev solgt til København på en regulær salgsordre til at arbejde i Brasilien og inde på skibsværftet. Stadigvæk med ansættelse her i huset, men de købte mig for løn plus 10% administrationsomkostninger. Så kom jeg tilbage og blev udnævnt, det var i 1979, slutningen af 70'erne, til kvalitetschef. Og så fik jeg 2 kasketter på i 84, fordi jeg blev leder af licensafdelingen, som på det tidspunkt var under kraftig udvidelse, navnlig i Fjernøsten, Korea og Japan og Kina. Samtidig lavede jeg en fabrik ude i Korea, som også står derude i dag. Selvfølgelig ikke den forstand, at jeg lavede det, fordi man planlagde den og lavede, hvad hedder det på godt dansk, feasibility study. Man lavede et studie over, hvordan sådan en fabrik burde se ud, når den skulle laves også meget. Den står også derude. Så interessant har det været, og er det stadigvæk. Men det vigtigste er, at det, som holder sådan en fabrik sammen her, det er holdningen blandt medarbejderne. Man skal tage sit arbejde alvorligt selvfølgelig, ikke? Man skal have sin faglige kunde i orden, og man skal have en lille smule idealer også om at gøre det rigtigt, ikke? Det er jo ikke nok, at folk er fagligt dygtige. Det er ikke nok. De skal også være menneskeligt dygtige, altså holdningsmæssigt dygtige. De skal være en fornøjelse at arbejde. Det, der er godt for mennesker, det er, at de kan trives med hinanden. At man kan have det sjovt. Man kan også sige noget til hinanden, som er mindre sjovt, men alligevel bagefter at gå og have det godt, uden at man skal gå og bære nat til hinanden. Det er, at ens børn har en fremtid, så de også vil kunne klare et liv. Det i sig selv er jo det vigtigste for mig. Det er meget vigtigt for mig, at ens børn også har en mulighed for at kunne sætte deres børn i verden, og de også kan få et godt liv. Men som udviklingen er i øjeblikket, betyder det jo blandt andet, at de små samfund efterhånden forsvinder væk. Og det kan jo blandt andet skyldes det, at det hele skal efterhånden være så effektivt og være så gennemrationaliseret. Så det, at mennesker trives efterhånden, bliver tilsidesat. En krumtabaktid er lagt i motoren, som er vendt på hovedet. Boltenes møtrikker er runde og ikke sekskantede. De er allerede skruet på. Nu skal de spændes. Det foregår på den måde, at boltene trækkes en smule længere ved hjælp af olietryk. De er jo elastiske, hvis man altså bare trækker hårdt nok. Her er trækket 900 bar. Det er jo tungt, ja, det er det. Derefter skrues møtrikkerne til. Når olietrykket slippes, falder bolten tilbage i sin normale længde, og så sidder møtrikken så fast, som den skal.
De færdige motorer prøvekøres i en halv for sig selv. En prøvekørsel strækker sig over 2 dage. Vi får kørt motorerne ned på montagen, og de bliver stillet ind på prøvestandene og rigget til med slanger, og bliver så startet op, hvor vi tjekker alle små funktioner, at de er i orden, og alle systemet er tæt osv. Og så kører vi langsomt motorerne op i belastning i løbet af 7-8 timer, og når vi er nået til fuld last, måler vi på brændingstryk, og så er vi sådan set færdige med den første dag. Derefter bliver der foretaget de nødvendige justeringer på motorerne, og disse justeringer bliver kontrolleret ved at køre på fuld last igen næste dag. Og så prøver vi en parallelkørsel på generatorerne, og så skulle det sådan set være klar til afleveringsprøven. Afleveringen af motoren former sig også som en prøvekørsel, der strækker sig over en dag. Her mødte repræsentanter fra køberen, skibsværftet eller rederen og fra klasseselskabet. Tilbage til 0. Der laves manøvreprøver. Og så bliver det stop. Køberen og klasseselskabet har, som det er normalt, bedt om at få dele af motoren skilt ad, så de kan kontrollere krumtablejerne og ventilerne. Kører vi ind. Ja, god.